Drenge, vi skal møde Randers FC på søndag. En meget vigtig kamp. Og inden da, synes jeg lige, vi skal have en quiz mellem jer to. Er I frisk på det? Det er vi. Ja. Det lyder godt. Første spørgsmål. Er vi i gang? I går i gang nu? Ja, ja. Du skal Er I klar? Ja, ja. I Superliga-kampen mellem AaB og Randers FC, hvem har så scoret flest mål? Altså en spiller? En spiller? Ja. Jeg vil gerne svare mig selv. Og det kan godt være, det er lidt andet af sin egen juice, men Frederik, jeg tror faktisk, det er et godt bud. Er det rigtigt? Det er fuldstændig rigtigt. det er jo et snydespørgsmål. Men okay, jamen, så er vi videre. Frederik. Ja. Et point til Kasper Kusk. Det skal jeg lidt over for. Hvor mange mål har du scoret? 5, 6 eller 7? Vil du svare, eller skal jeg svare? Ja, jeg tror, jeg svarer den. Okay. 5 mål. Nej. 6 mål. 6 mål er fuldstændig rigtigt. 2-0 til Kasper Kusk. Det er jo, Frederik for... det er jo en Kasper Kusk. Ja. Nå. Hvilken OB-spiller kan på søndag spille sin Superliga-kamp nummer 100? Jamen, det er også bare... Så siger du Kasper Kusk på det. Hvis det er rigtigt, så vil jeg simpelthen ikke. Nej, sig noget andet. Kasper Pedersen. Det er forkert. Kasper Kusk. Det er forkert. Ej, det er så meget nu. Du får et hint, måske. I burde vide det. Jakob Blåbjerg. Nej. Chorez Okora. Nej. For helvede. Jakob Ellemann. Nej. Christoffer Pallesen. Nej. Frederik Børsting. Det er Frederik Børsting. Jeg har sgu spillet 100, ikke det? Ikke Superliga-kampe. Nå, hold da kæft, mand. Du har jo spillet pokalkampe og internationale kampe og alt muligt andet. Hold op. Nå, 3-0 til Kasper Kusk. Ja. Det er sandt pinligt. Vi tager lige et spørgsmål mere. Bare for... Vi skal til at lave en ny quiz, tror jeg. Vi har 2 mere. Du kan pynte lidt på det, Frederik. Ja. Kasper Riisgaard, Rasmus Wirtz og assistenttræner Thomas Augustinusen, de har alle scoret 2 mål mod Randers FC i Superliga-kampe. Hvem fra den nuværende trup har også scoret 2 Superliga-mål? Mod Randers. Mod Randers. Frederik Børsting. Ja. Det er rigtigt. Det vidste jeg. Jeg var bare for langsom. Ja. Og det er færre Kusk. 4-0 til Kasper Kusk. Hvem får du? Det er en sejr også. Jeg lader være med at svare med, Rasmus. Vi har to spørgsmål tilbage. Ja. Jeg lader være med at svare med. AaB og Randers har mødt hinanden 35 gange i Superligaen. Hvem har vundet flest kampe, AaB eller Randers? Det har OB. Det er rigtigt, Frederik. Super. Så er du på tavlen. Tak. Sidste spørgsmål. Hvor mange gange har OB vundet? 13, 14 eller 15 gange? Jeg ville have sagt 17, men den er ikke med. 13, 14 eller 15? Det har vi 15 gange. Det er fuldstændig rigtigt. Sidste spørgsmål vinder. Man er ikke bedre end sit sidste spørgsmål. Er der ikke et golden spørgsmål? Har du et golden? Ja, stillingen er jo 4-2, så vi har lige et afgørende spørgsmål her. Ja, et afgørende spørgsmål, der. Sidste spørgsmål tæller 3 point. Ja, det var den. Hvad ender kampen på søndag? Ah, for helvede, mand. Det får vi aldrig svar på på søndag. 2-1. Mm. 2-0. Ingen får bolden forbi Jacob Rinde. Godt. Vi håber, det bliver sin sejr i hvert fald. Tak for det. Hvorfor kan jeg ikke den med mig selv? Og Thorkild, du kender jo faktisk Dan rigtig godt. Skriv den bredbåndshastighed, du tror, den dækker hans behov. Og lad os se, hvad bredbåndsguiden faktisk siger. Dan! En person i husstanden, 28 devices og giga internetbehov. 300 megabit er det rigtige svar. Thorkild, hvad har du skrevet? Thorkild! Hej mor! Du kan også prøve bredbåndsguiden på Stofa.dk og finde din helt rigtige bredbåndshastighed.